You started from the bottom, now we hit hard, come snort, tuck, go! Brian is out of here. Yes. Jeg kan ikke nys. Du ved der ved både garagen og ting. Både garagen? Nej, okay, både parkeringspladsen. Både parkeringspladsen? Ja, både parkeringspladsen. Der er der, hvor der er den der, også hvor der er en helikopter. Både parkeringspladsen? Både parkeringspladsen. Kapering. Kapering til både. Både plakat. Plakat. Nu kan jeg ikke sige det. Både plakat. Både? Plakat. Både parkeringspladsen. Både parkeringskontrollen, eller hvad er det, du prøver, hvad er det, du prøver på at sige? Parkeringsplads. Både parkeringsplads. Okay, p-vagt. Ja. Jeg skal have en mini-Uzi. Mini-Rosin. Hvad du sagde? Ja, okay, mini-Rosin. Hvad var det, du sagde? En mini-Uzi. Uzi? Ja. Rosin. Det er jo det Brian, det er søde, det er Brian, han har sin helt egen titelmelodi. Brian! Wow, det er Brian, wow, wow, du så ikke Brian komme der, hva'? Fuck, du er langsom, mand. Mega langsom, hvad sker der, noob? Fucking noob, mand, du var mega noob. Du var mega langsom. Hold kæft, du er noob. Fucking fronten af min bil, der røg af, mand. Hvad fuck laver I sådan en totalt syre unge? Brian er sur. Brian er ikke bare sur, han er mega mopse. Brian, han er pisse. For Brian, han har en mor, okay? Hun arbejder for penge. Måske ikke på en god måde, men hun er der for samfundet. Og hun bruger Colgate tandpasta. Det er også godt for samfundet. Fuck man, det kan ikke binde mig. Det er jo totalt syre, det her. De er mega nuke, det er. De er jo totalt nuke, de der politimænd der. De er mega nukes. Det er bare, de kan jo ikke finde mig. Det er jo bare sådan, jeg kører også fucking godt. Kan ikke se det. Det er Brian. Det er Brian-stilen. Kører som Brian, end som Brian, altså. Der er ikke noget der. Står som Brian, end som Brian. Ja, lige præcis. Brian mega sej. Ja, lige nok det. Det er Brian, ikke også? Hvad fuck holder du derfor? Skal du dunkes? Hvad fuck holder du derfor, hva'? Skal du spille smart? Nu kommer Brian efter dig. Brian og hans lyserøde pistol, ikke også? Dem leger man ikke med. Man leger ikke med Brian og hans pistol. Oh, okay. Jamen, farvel til dig også, ikke også? Det er new. Du leger heller ikke med Brian og hans pistol. Du skal ikke lege med Brian og hans pistol, vel? Dem, der ligger med jord på jorden, må man træde. Jeg skal lige have en træde på ham her. Han ligger på jorden. Skal han ligger fucking meget på jorden. Eller? Skal han have træde på ham? Fucking Brian-skin. Yeah. Action scene for The Wind, ikke også? Ja. Yeah. Hvor fuck er han henne? Er vi med i en actionfilm, eller hvad? Jeg så ikke, hvor han var henne. Jeg glemte at træde på ham. Brian er sur nu. Jeg fucking glemte at træde på ham, man. Det er fucking flot murstensvæg. Det er fucking new prut, det der. Prøv at kigge den der murstensvæg. Hold kæft, den er god. Brian kan lide, hvad han ser. Prøv at, hvis det var jer, der reddede mig her sidste uge, bare fordi jeg var ved at brænde med køkkenet, fordi jeg var ved at lave tomatsuppe. Jeg skal ikke tro, jeg er noget. Brian kommer bare og smadrer jer. Jeg kan fucking gøre det i tomatsuppe. Jeg kan nemlig, den tomatsuppe der, jeg fik aldrig sådan lov til at smage med kanelen. For jeg er kraftedeme sur nu. Stop lastbilen. Han kører ligesom Brian. Han ved, hvad der er godt. Hvad fuck laver du? Prøv at, man kører som Brian, ikke ind i Brian. Og så er nødt bare. Prøv at, jeg kører lovligt, nogle gange. Det er sådan de fleste tilfælde. Alt hvad jeg kan for at gøre mor stolt. Jeg gør alt for mor. Bare den ene gang, så bad hun mor om at gå i superbrusen. Der måtte jeg sgu svigte hende. Så gik jeg i Netto i stedet for. Og så købte jeg en letmælk. Og så blev mor sur. Så blev mor rigtig sur. Så sagde hun til mig, så var der ikke flere kammerjunker til Brian. Så blev Brian sgu ked af det. Så måtte han spise mors tykmælk. Uden kammerjunker. Brian er 67. Men grunden det er, at Brian han skal ned på lufthavnen, ikke også? Det er fordi Brian han har fået ny jobansvarlig job som stewardesse inden for industribranchen. Brian han kan godt lide de usaltede peanuts, de er gode. De er ikke så saltede. Så skal Brian lige have tunet bilen her engang, fordi den er ikke så godt kørende mere. Det er drømmemobilen. Sådan. Jo, hvad så, Gert? Nu skal du se, jeg skal have fikset bilen. Det var satme godt. Så kører vi. Prøv at man løber ikke for Brian, okay? Så kommer pistpistolen. Nu du ligger ned, så har jeg en lille ting, jeg lige vil give dig. Det var en rygmassage. Låner vi lige Chickens bil her, fordi den er lidt bedre end Brians. Der er godt med plads bag i. Der er plads til min oppuslige piger. Og mine børnebørn. Brian kan godt lide hans børnebørn. Olaf og Randalf. Og Jasmine. Hun er en sød lille pige. Lille frækkert.
Ja, hun er lige begyndt i vuggestue. Jeg kan ikke huske, om det var baglæns eller forlæns flyvning, jeg havde træning i, men jeg tror bare, vi prøver uanset. Så, on we go. Selv i en flyvemaskine kan Brian godt finde ud af drift. Brian er god til at køre. Når der er en rampen, så kan vi lige lave den baglæns. Det er jo ligesom hende, jeg også havde i sengen i går. Baglæns ramme. Vi tog den baglæns. Så kører vi rumpetten hen til rampen. Det var også det, hun gjorde. Og det var lige så stort et brag af show, kan jeg godt fortælle dig. Hvad, skal du køre fra Brian? Er du bange for Brian, eller hvad? Kom og fuck med Brian. Kommer han og smadrer dig med hans pispistol. Og ja, den er lyserød. Mor har farvet den. Vi skal bruge en flyver. Vi skal bruge en flejs. Vi skal bruge en Randers flejs. Vi skal have Randers flejsen. Så kører vi. Vi stejler lige lidt. Brian kan lige at stejle. Det er fronthjulet. Jeg kalder den for fronteren. Nå, Brian skal op ad rampen. Vi skal se, hvordan det er, man gør. Og så fronter vi den hele vejen op. Hele vejen op ad rampen. Jeg siger, at det går. Det går bare muy macho. Muy chavs. Chavs. Jeg tror, flyet ikke i stykker. Propellen mangler. Brian kan ikke lige, hvad han ser. Kan den her også front? Den her, den kan ikke front. Det er kun de små, små pisflyver, de kan front. De er satme også gode til det, da. Den er ikke god til at fronte, den her. Prøv, jeg tror altså, de skal tjekke deres flyvemaskiner. De duer ikke til et ski, der. Nej. Spil du Pokémon? Må se din Pokémon. And his name is John C. Og så er den nødt bare.